Goddag. Jeg hører det der 01 til kvartering. Hvor vil du have det henne af? Bare her. Ja. Det er foran din skole der, hvor du sidder og graver. Ja, bare her. Er det for gammel der? Ja, det er den for gammel der, ja. Præcis, så er det bare over mod gravmaskinen. Ind i hakke der. Ja. Kan du blive ved med at finde plads til noget, Mikkel? Nej, det er snart vel. Vi skal fylde op under båndet der. Jamen, så var der sådan en lille liste her. tænker jeg, det passer. Der er en anden vej rundt, jeg kan ikke ønske til det værk. Hvad sagde du, Mikkel? Jeg sagde, smider du bare en skål på den af, så tror jeg, det passer. Ja.
typer sådan her, som jeg holder nu. Ja, jeg kunne faktisk godt tænke mig, at du skulle bakke forbi der og se ind i hjørnet her på den anden side. Hvad sagde du, undskyld? Jeg kunne tænke mig, at du skulle bakke forbi der og så om på den anden side her. Det er modtaget. Jeg står lige rent her til. Tak for det. Hvad er du mener? Jeg er bare kommet ud af. Og så rundt om hjørnet. Hvad er du? Køl lidt fremover op, og så holder langt. Ja, det tænkte jeg også nok. Så er det super. Det er så fint, tak. Det var så lidt. Der skulle lige godt noget jord i skoven, så ikke, der kom noget ud. Ikke det fjerneste, man kan godt se, når jeg kalibrerer den, vejer 1,20. Bare det hænger fast, så går det nok. Ja. Du kan finde det. Det er en gave specielt til dig, jeg kommer med nu. Det kunne være, man også lige skulle skrue op igen.
Claus, den der 131, vil du have med det der undersorterværke? Eller skal jeg tage den her over ved Sonny-skur? Jamen, den kan vi lige så lige tage ved sorterværket her. Ja, så er det der, så har vi det da ikke op under bæltet. Nej, det er det. Kan jeg bare pakke til, ligesom ham der rørbibilen, han gjorde? Det var mig, ja. Værsgo, Jens. Ved I, om der er nogle af de der brokker til kø? Det var da rigeligt, ja. Dejligt. Jeg bare lægge den her om på hjørnet, hvor gravmaskinen står nu. Så må lige bærme dig. Jeg vil gerne lægge det der, hvor det er marker. Hvor læser I jord til Eventyrvejen? Det gør vi herovre. Parkeringspladsen. Er det ikke fordi, jeg skulle bruge det til noget lige nu? Jeg skulle bare vide det. Så har jeg noget, der hedder 2-3 jord med brokker. Det er jo rundt om bygningen, og så deroppe ved spundsvæggen, og deroppe, så ligger der bare i det akse. Det er fint, Morten. 8-29, som vi plejer, men... Ja, tak. Ja. Hvad så? Jeg takker på at være snarere brød igen i morgen, men det er over, hvor Niels han bakker til, eller hvad? Skal jeg have en gang til? Det keeper bare er der i enden, Mikkel. Det er fint nok. Vil du have mig derinde, hvor Nielsen holder Clausen bagefter?